Filmen? Ja. Det må han skulle gøre. Det har jeg ikke forstand på. Nej, men det var mere til, når vi skulle flytte over til andre værktøjer. Altså så stopper vi bare filmen og starter nu. Det var du lige skulle vise, hvad det er for en server. Kom lidt tættere på. Okay, det var tydeligt. Jeg er ikke vant til at lave film. Fuck, klippet. Så godt plejer det ikke at gå. Det var lidt lavere. Ja, sådan der. Det er sådan lidt bedre. Så I tror, der er et eller andet, jeg har glemt. Der er en top nede, eller ikke? Det må vi tage, hvis vi kommer derefter. Bare stop. Jeg tror ikke, der er flere tapper. De går helt amok dernede, men... Det her var helt sikkert det rigtige værktøj til det. Jeg vise den igen. Så kan man også se, at vi har glemt at tænde blæseren. Jeg skulle også lige til at sige, at det var vel ikke alt for tydeligt, vel? Se, hvad jeg markerer. Fuck, en dårlig døgn. Så bedre. Ja, hvor langt ud af grønne stop, de har? Jeg tror, det er nemmere at se på en computerskærm. Håber jeg. Nå, den er nede. Ødelagde du den? Stop film. Har du den? Ja.
mask. Er der jo sådan noget glidderløg i, eller hvad? Nej, hvor fint. Film først den der, og så kan han også connecte det. Altså de har tænden. Yes. Perfect. Og jeg får alle de problemer, jeg har ikke støj, jeg skal ikke rundt på plads. Og det der brummen der. Det er præcis, men nu laver jeg film, fordi film ligner det, jeg gjorde det. Ja. Jeg vil ikke så åbne igen for det. Ja, smil til kamera. Sådan.